Godt. Det vigtigste ved trommerne her, det er den her, fordi den skal køre hele, den skal køre sådan her næsten igennem det hele. Hvis man har to, så kan man sagtens, og man kan, men der kommer en stortrum på lige lidt, som er svært. Nu kan jeg kun gøre det med en hånd, fordi jeg også skal holde telefonen. Så siger man... Men det kan man altså kun, hvis man også kan styre den her, fordi den siger... Gør det igennem det hele. I get the goosebumps every time. Reach my mind. Okay.